separat. Og når det så er sagt, så prøver vi at sige velkommen til den her gang. Velkommen. Kan vi få lov? Kan vi få lov? Kan vi være? Kan jeg være? Brian, du skal have tak for genoplivningen. Det var slet. Det var mund til røv, og det varede længe, men det var dejligt for os begge to. Jeg siger tak. Jeg kan til synligheden ikke finde ud af at udnytte Brians elevator. Ej, det kræver også en IQ. En IQ, der er større end en skostørrelse. Fuck, må jeg godt gå og lave en kop kaffe, Brian? Der kan du tro. Dig, det gør du bare. Fordi det er faktisk meget passende, vi skal ikke sådan ikke lige til stede, når det her det sker, fordi vi skal snakke om noget. Skal vi gøre? Vi skal snakke om Dierklub. Vi skal have startet en Dierklub, og Gæk samtager jo at sidde ret hårdt på den, så der tænker jeg, vi skal til i gang. Ja, vi er travlt, vi skal skynde os. Det skal vi gøre os. Okay. Har du byggeplaner? Jeg har ikke nogen byggeplaner overhovedet, men jeg tænker, at klubben kan vi godt starte, inden vi får lavet det. Ikke? Så jeg tænker, hvis nu vi lige får samlet de diamanter, vi har, så finder vi ud af, hvem der er pres. Jeg må lige sige noget. Jeg ved, at der er en knap over ved Gex, som der kan komme trylle nogle diamanter ud. Og så man får gratis diamanter over ved Gex? Nå. Ja, der er sådan en knap. Maja, der synes jeg bare, du skal hente alt dem, du kan. Så henter jeg lige mine diamanter. Maja, kan du bare hente dem nu? Og vi mødes her igen om dagen. Vi mødes her lige med jer. Altså, jeg ved, jeg er ikke pres, fordi jeg har ikke så mange diamanter. Jeg har ret mange. Ja, jeg tror, at hvis en 3 stacks, så... Ja, det behøver du ikke at hente, så det kan ikke tale sig. Hvis du kun har 3 stræk, så kan du lige så godt lade være med at hente dem, baby. Fordi jeg har mange diamanter. Så du siger, du henter alle dine diamanter om på dig, Brian, er det, du siger? Jeg henter min enderchest. Nå. Nå, okay. Så der. Jeg tænker, vi lige gør sådan der. Det er lidt nemmere. Ja, ja. Og så tænker jeg, at når Gekson kommer tilbage, så har vi alle sammen indfundet, og så har vi cirka, hvad skal vi sige, skal vi give ham et lille vedløb, så har vi et minut til at hente vores diamanter. Jeg har kun fået 28 indtil videre. Hvorfor tæller I diamanter? Gags, du har et minut til at finde alle dine diamanter og mødes med os andre oppe på Shulker-shoppen, og så skal vi finde ud af, hvem der er pres. Med diapress eller hvad? Ja, ja, ja. Nu skal vi have gang i den diamant, fordi det kan fandme ikke... Maja, hvor står det i min shop? Satan. Er det i shoppen, eller hvad siger du? Nej, så hopper Maja bare ind i min fucking... Altså, hun står bare ind i hun snakkede om, hun havde et sted, hvor man kunne få masser af diamanter. Nej, hun stod i mit lagerrum, bare begyndte at hugge og stikke og tage. Er det din shop, eller kan du købe det? Hun sagde, hun havde mange diamanter. Så det var ikke gratis diamant, eller hvad det var der? Nej, men jeg skal lige nå at mine alt det, jeg lige har fanget her den anden dag, for helvede. Du skal mine? Nå jamen, altså, ja, vi har det i blogform. Har cirka 30 sekunder, så det er der masser af ting. Nej, kom nu, det var ikke bare gratis. Jeg spurgte om penge, der var gud. Og ved du hvad, du har da også alt ret i hele verden til at lave en kop kaffe, det synes jeg da. Ja, det er fandt. Lad os se, hvad Maja har fundet. 42 diamanter, det er et godt forsøg, Maja. Dem synes jeg bare, du skal tage igen. Det har jeg. Jeg har dokumenteret dem. Ja, jeg har godt nok... jeg tog så ikke min med. Ja, du havde også... jeg sagde ikke, hvad det var nødvendigt, ikke? Altså, du havde også kun 3 stacks, ikke? Jo, 2 stacks og 40. Åh, han kommer med shulkerbox, hvad fanden? Kan du... kan vi... Har vi en... så laver jeg lige min om til de diamanter igen, sådan. Hold da kæft. Åh, no. Kigge den der, Brian, når du kigger den der. Det er min. Kan det være... Der er din. Ah, wow, Promic! Promic! Okay, så Promic er the one to beat. Promic. Vi er oppe i Shulker-shoppen. Helt oppe i toppen, eller oven på den? Promic er klart the one to beat. Hvor skal jeg ligge? Du kan bare putte dem der. Hvorhenne? Der ligger allerede diamanter. Ja, men jeg ved ikke, hvem der står og putter dem der i. Okay, så Maja har halvanden stack, cirka. Så fjern den lige, så skal vi lige se, hvad Gekson har. Kom du og putte dem nu i, for helvede! Hvem er det, der starter tage den? Hvad fanden? Skal ikke stå og tage den, Stine? Maja! Jeg tager den ikke ud! Lad være, Maja! Benny! Det var Majas quiz, se hvor mange der var. Okay, hold kæft, du har mange diamanter, Promic. Fuck, mand! Har Promic vundet? Det tror jeg, Promic har sgu vundet, mand! Tillykke, Proms! Ja, det er præst! Fuck, det tager du! 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Hvordan føles det, at blive afsat som din? Jeg var faktisk sikker på, at det var Brian. Jeg troede faktisk også, jeg var ret godt med.
Hvor meget havde du, Brian? Jamen, jeg havde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 og 14. Altså 13 stacks og 14 diamanter for sig selv, ikke? Holy shit. Holy shit. Hov, jeg kom lige til tanke om ting. Fuck. Hvad gør vi så? Prompt, han kom lige til tanke om ting, han havde glemt. Hvad så? Sådan. Det havde gjort. Hvad er det? Hvad? Det var skatterne. Skatterne? Helvede, ja. Det var jo skat. Jeg skylder jo skat. Ja, det er rigtigt. Det var for retten. Så dommer på serveren, så vil jeg venligst lige bede dem om at holde dem væk fra skattekisten. Benny, hvis de venligst vil gå ud af den skattekiste der nu. Hey. Han er ude af den nu. Det er skat. Jeg er ked af det. Jeg har ikke været til stede på serveren, fordi jeg har været gammel lave på serveren. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hvad sker der med de der diamanter der? Jeg skal bare lige vende dem, ikke? Og det er væk. Det er også vigtigt. Jamen, du er stadigvæk Deerpress Pro, så tillykke med. Okay, super. Du er sgu officielt Deerpress, og jeg synes det gerne lige at jeg vil sige, at vi skal altså lige give et trefoldigt hurra og selvfølgelig et stort bifald. Meget flot. Comic lægger live. Hurra. Meget flot. Det var så alle mine raketter. Ja. Jamen, tillykke, du vinder, du har sgu lige vundet en smule raketter. Jamen, tak, Gigt, mand. Hvad fanden? Jeg går ned og sætter prisen op på raketter, dreng. Ja. Det var sæt, man godt, at I fik købt nogle, så jeg mest var på tilbud. Så tager jeg mig lige af dem her, mens dem skal jeg nok sørge. Det kan sgu da være Maja, vi skal da have udnævnt en eller anden til kasserer. Ja, det synes jeg lyder som godt, men jeg ved ikke, at jeg kan sørge. Hvem er det, Maja? Du er jo borgmester. Hvem er kasserer? Hvem står for at passe på skatten? Er klubben ikke over mig? Nej, borgmesteren er jo den højeste. Okay. Du har lige taget raketter, skat. Ja, men jeg har også lige betalt. Jamen, hvor... Maja! Nu skal du fandme høre efter! Jeg vil gerne spørge min viceborgmester, hvad han har en god... Jamen, jeg tænker da, at den gamle bygmester, han har ikke for meget at rive i lige for tiden, så det går, at han skulle være kasseret. jeg skal nok tage mig kærligt af dem her, det skal jeg ikke gøre det. Jamen altså, jeg har slået ham i hovedet af skille i gang, han virker til at være helt okay. Okay, men så får du lov til det. Men han har jo ikke nogen arme, så han kan jo ikke defende det der. Vil det sige, at du lige pludselig har fået arme, DG? Så er der en mur, der skal puttes noget træ ind i. du bliver frifundet for en sag, hvor du skyldte 25 diamanter til staten, fordi de ikke havde nogen arme og var handicap. Ja, men nu kan han jo passende putte de 25 diamanter i kisten. Hvor de 25 diamanter, kan de lige starte med at betale? Ja, de er blevet tilføjet. Korruptionen vil ikke tage. Nå, men jeg kan lige give et hurtigt. Det er jo blevet sådan her på GH, at vi lige viser frem, hvad vi har lavet hver gang. Fast, der sker mest. Ja, det bliver sådan en ting. Ja, bare efter diapressen heroppe, uden raketter. Jeg havde kastet raketter til dig. Gex og tog de raketter. Nej, jeg kan ikke huske, om jeg har vist det her. Jeg har lavet akvarium. Jeg prøver. Akvarium her i GH's akvarium, eller hvad? Ja, det tror jeg godt, man kan kalde det. Kan du lige vise os lidt rundt her, Mr. Bronze? Skal vi hoppe ned? Skal vi dykke ned i det, sådan siger? Hvor fanden er det der, du lavede ude i det fjerne, Brian? Det er det nu. Så har jeg lige lille... Det er det nu. Det er LaLandia. Velkommen til. Der er frit lufttrækningsvær ting. Man kan komme i andre hud også, eller? Du skal jo toppen, Gix. Er der gratis luft? Herovre. For helvede, der er glas på her. Ja, men helst skal være herovre, gammel. Okay, prøv lige. Tak for halen, Gix. Ja, det var altså lidt... Det er bare her, Gex. Du skal bare komme her. Jeg prøvede lige at lave hovedspring ned i, så er der bare glas. Ja, men det snyder sgu, men det er dejligt. Men man kan jo trække vejret hernede, det skal man være velkommen til. Ja, jeg brugte legit 3 timer i går bare på at transportere fisk frem og tilbage. Så der er ret mange hernede. Nej, jeg havde ikke været den kloge måde at gøre det på, men det gjorde jeg jo ikke. Fuck, hvor er jeg dum, mand! Hvad skulle du have gjort, sagde du? Ej, hvor er jeg fucking idiot! Så går han og har haft 100 fisk på sig, jo. Ja. I stedet for at gå rundt med 7 spandes nemmetøj, så havde bare haft 7 chokkebokser. Jeg havde legit 16 fisk med af gangen, når jeg kom hertil. Oh my god. Så som mand, der har chokkebokser, så er det måske ikke helt skarpt, altså. Ej, det er sgu lidt dumt. Det skal da være den første til at indrømme. Ah, den er ikke god, altså. Det er en skyld. Sådan det. Jeg skal da være ærlig at indrømme, Brian. Jeg havde sgu da heller ikke tænkt om at gå have den i chokker. Nej.
Ja, det er, at du er så klog. Ja, sådan det. Altså, det er sådan det. Nå, men så i dag, så er jeg så gået i gang med at udvide lidt. Jeg har faktisk lavet en slime farm. For jeg fandt ud af, der var en slime chunk tæt på. Og herinde... Det her design her, det minder mig om noget, Brian. Det her bag det minder dig vel om et, det minder dig vel om noget meget småt i forhold til dette. Det minder mig om et koncept, der er blevet gjort større og udnyttet helt vildt. Det, men altså, det kan da godt være, det er et koncept, som nogen aldrig har set, fordi de ikke gider at se dine Tekken-videoer, men så er blevet kaldt ud. Men så er blevet kaldt ud for... Min egen vismormester! Undskyld, kapper. Hvad er det, assistenter du har hernede i kælderen, eller hvad er det for noget? Altså, jeg skal da være ærlig indrømme, jeg har heller aldrig set Gex's Tekken-video, det her det er meget nyt for mig. Men det her, det er så meningen, at det I ser herinde, det her baglokale, vi er i lige nu, det skal gå hele vejen rundt, hele vejen rundt om indre tingene. Og så vil jeg lave det til kiste opbevaringsrum, og så laver jeg sortering ovenover det, og så laver jeg et gigantisk smeltesystem oven på en af afdelingerne, og så må vi se, om vi kan få det til at fungere. Om det bliver du må ikke gøre for meget, Brian. Nej, det gør jeg heller ikke, Men så har jeg lavet, så har jeg lavet en lille fræk sag herinde. Ja, du lavede det. Så ser man, om man kan komme til her. Er det Paul? Hvis I skal ind, så skal I lige placere et eller andet i åbningen, så Paul ikke løber ud. Men her der har jeg nemlig lavet, det her det er min modtager til min slime farm. Den har så ikke rigtig spillet ud, fordi vi ikke har været her i lang tid. Men hvis man går herind, hvor Gex han straks er på vej, så kan man faktisk måske få en lille smule en fornemmelse af designet på hele banditten. Så hvis vi nu går op her, så sker der nemlig det. Nu skal jeg lige have et eller andet. Okay, hvem har samlet lige de blocks derop? Hvad for nogen? Ej, hvor fancy, Brian. Smoothstone. Jeg har kun cobblestone. Ja, det var, jeg tror også, det var cobblestone. Prøv at se, jeg kan gå på lava uden at gøre ondt, Brian. Ja, og det er fordi, når man crouches, træder man forsigtigt, så træder man på stederne imellem lavastykker. Hvorfor er iron golems? Det er fordi, slimes hader iron golems. Ja. Så de vil slås med dem, og så hopper de hen. Ja. Hvad for noget? Jeg har fået dem her nu. Jeg bare lavet dem. Man kan bygge dem ud af jernblokke og et græskarhovedskat. Så de står hele vejen op der, og så spawner der slimes ind på de her plader, og så bliver de sure, fordi de ser iron golems, og så vil de hoppe ud, så hopper de ned, så lander de her, så der hopper, minecart hopper, der samler helt pisset op, spytter dem ud, og så skal jeg bare have lavet et modtagersystem til det, det er pissegodt. Der er glas på, Gex. Oh god. Brian, jeg er rigtig glad for at se, at pumpkin er kommet i fornuftig brug. Ja, men jeg tænkte, pumpkin donerede jo 5 stacks pumpkins til mig. Og jeg har da været... Hold da kæft, jeg har udnyttet dem på det grund. Så tager du altså mit og business, der er det derfor? Hvad sker der her? Ja, jeg var ikke gang, jeg havde... Fordi pumpkin-salget har bare været eksploderet. Okay. Siden vi startede på stedet, det første, jeg byggede, var en pumpkin-farm. Jamen, jeg havde lanternerne. Kom, det er sjovt. Kom. Har du hvad snakker du, du har lanternerne? Jeg har fået lanternerne. Det er 500 lavet, ikke? Det her, det minder mig en anelse om mit kælpe-eksperiment i starten der. Kom til. Det er sjovt, men jeg tror ikke, jeg kommer til at sælge det, tror jeg altså ikke. Nå, nej, men det er heller ikke, fordi jeg vil sælge slimes, det er, fordi jeg skal bruge slimes jo. Jeg vil jo lave en masse ting med stikke pisten, så jeg tænker på at lave en hoppeborg og sådan noget. Åh, nej. Hey! Jeg vil gerne være sjovt. Det er mig. Okay, så nu skal jeg bare lige bruge mit hvide concrete der. Det her, der. Er alle ude af hullet? Nej, Maja. Maja. Så stop med at se serie. Ja, jeg kommer ind. Jeg kan ikke komme op af hullet. Det er også svært at løbe op ad en trappe. Der var den. Så den her vej. Og det kan være, der lige er spawnet nogen. Ben, hvad laver du, Benny? Hvad fuck? Jeg ved ikke, hvad der sker. Altså. Det er vores, der er rundt. Hvad siger du? Stop det, pjat. Hvad siger du? Benny, stop det, pjat. Benny er blevet til Bornholms laks. Benny, stop det, pjat. Benny, så tager du dig sammen. Stop! Nu må du simpelthen spænde hjemme, mand. Ej, han har kraftet med smoket in-game, mand. De kan sige noget til ham. Hvordan ligger han på ryggen? Hvordan fanden ligger han på ryggen? Du kigger opad, Benny, hvis du gør det. What the fuck er der fucker? Jeg er sulten. Du kan ikke smide ham ud af det, mig. Hvad fanden sker der? Benny, stop. Åh, ja, så er det godt. Åh, for kæft, du er Bornholmer, mand. Er du okay, Benny? Hvor kigger jeg sådan på? Det sidder helt forkert. Åh nej, Brian. Hvad så? Lad dig høre det. Hvad? Jeg tror, han læser en bog.
Åh oh, nej, no. Benny, har du læst den der paranale bog? Benny, fuck out, mand. Jeg skal ikke være nærmere. Nej, det er bog. Ja, nu skal jeg væk, jeg skal væk nu. Benny, han er... Benny, han er... Åh, oh, fuck, jeg skal lige... Jeg skal lige... Nå, nej, det skal jeg ikke. Jeg skal den her vej. Og så er det afsted i vores barn, så skal vi lige have sat de der diamanter på plads. Nej, kan de se, hvor min bygning ser godt ud i sollyset? Ej, hvor er det smukt, skamdrej. Ha, de ser det, Brian! Ja, det er, ja, det er rigtig yndigt. Det gik sådan, at vi er i gang med at bygge sin fabrik, der skal over til verdensherredømmet, og det bliver rigtig smukt og varmt. Jeg ved godt, jeg har lige sådan en startperiode. Jeg lige skal lige i gang, og så lige pludselig siger det bare bang, og så er der bygningen. Det skal jeg fandme lov for. Det er super dejligt. Og når det så er sagt, så vil jeg gerne sige tak for den her gang, og tak fordi I gad at skrive den her video. Tak fordi I havde lyst til at med den her video. Tak for god ro og orden under starten af videoen. Det var super dejligt, at faktisk få lov til at optage en video i dag. Så det, så. Ja, det er også rart. Sådan er det. Hvis man ikke får det, så bliver man jo saltet. Det gør man jo. Hvad siger du, Benji Rowan? Så hej. Ja, lige præcis. Har Promic fuldstændig minet enhver evne til at bruge en elevator væk fra sin hjerne? Og hvor ofte henter Maja egentlig gratis ting over i Gex's base? Er Gex-imperiet på vej til at falde i grus, og er diamanglen i hans base et tegn på det? Hænger Bennys glæde over at se alle mine fisk sammen med hans appetit for røget sild? Og hvordan kommer DG til at holde sin organiserede kriminalitetsfinger ude af statskassen? Følg med i næste episode og få svar på disse spørgsmål og mange, mange flere. Måske.